Thomas Lille, uofficiel debut for Aalborg Pirates i dag. Hvordan var det? Det var fantastisk. Det var godt at komme i gang. Jeg synes, at vi forbedrede vores spil væsentligt i forhold til den første kamp. Så det ser positivt ud. Jeg prøver lige at sætte ord på det, fordi i Frederikshavner-kampen, der havde I visse vanskeligheder defensivt. Esbjerg får selvfølgelig også skabt nogle chancer i dag, men I virker til at være en lille smule mere i kontrol og mere flow også i dag. Ja, men det er jo klart, det var jo vores første kamp mod Frederikshavn, ikke? Så der ville selvfølgelig have nogle nye spillere lige spille ind i systemerne, også mig selv, som spiller anderledes i forhold til de andre steder, jeg spillede. Men jeg synes egentlig, at vi har forbedret os meget fra Frederikshavn-kampen til kampen i dag. Og for dit eget vedkommende, du har også nogle gode redninger med. Du får trods alt også nogle skud. Esbjerg bliver også farlig i dag. Ja, jeg synes, jeg kommer godt ind i det. Ja, meget solid kamp. Ja, jeg ved ikke at sige, det var meget solidt. Og hvis nu jeg skulle sætte navn på play of the match, kan man sige, både for Aalborg og Esbjerg, så ville jeg faktisk tage de to målmænd i dag. Er du enig? Ja, det er jeg glad for, at du siger. Jeg synes, Christian nede, han spillede en rigtig fin kamp. Så stor kudos til ham. Så ja, det er jeg bare glad for, du synes. Og nu er du så i Aalborg Pirates. Hvad er dine forventninger til dig selv og til holdet i den her sæson? Jamen, forventninger til mig selv, det er, at mig og Geo får et godt samarbejde, hvor vi skal presse hinanden og konkurrere om, hvem der skal spille de vigtige kampe. Så og for holdet, så er det selvfølgelig, at jeg er kommet op for at vinde. Det skal ikke være nogen tvivl om. Så jeg er sikker på, at både mig og Geo og holdet, vi kan hjælpe hinanden til at gå godt. Ingen tvivl om, I kommer til at skiftes her i de her testkampe i forhold til at stå på mål. Men i det, du er kommet herop, så er der vel også en eller anden forventning om, at dig og Geo kommer til at dele godt på spilletid. Ja, det er jo, altså det er jo som mange andre jobs. Det er den, som gør det bedst, er den, som får mest taletid eller spilletid, hvad skal man sige. Så det er jo bare at presse hinanden, ikke? Og så være gode holdkammerater. Nu har du været her i et stykke tid. Prøv lige at sætte ord på, hvad er det for et hold, du er blevet en del af? Jamen det er jo en, man kan godt mærke, det er en gruppe, der har spillet, mange danskere, eller også nogle udlændinge, så vidt jeg husker, har spillet sammen i mange år. Så det er jo en meget tæt gruppe, og jeg bliver taget godt imod både fra organisationen og byen og fansene og spillerne, så jeg er rigtig glad for at være her. I mangler nu en testkamp oppe i Frederikshavn på fredag, så mangler der et par kampe i Norge. Så kommer de her Champions League-kampe. Hvad tror du, det kommer til at betyde for jer, at I både skal spille Champions League og turnering også? Jamen det er jo bare det er bare fedt, fordi vi spiller ishockey for at spille kamp jo. Så jeg er ret sikker på, at det høje tempo, som vi kommer fra Champions League, kan tage med ind i ligaen. Det er jeg ret sikker på, at vi gavner os.